Jeg kommer fra 3.X kemiholdet, og vi vil gerne fortælle en lille julehistorie for jer. Sneen, den klædte landskabet i en hvid og uskyldig dragt. Alt imens stjernerne strålede i al deres pragt. De var ved at gøre sig klar til fest. En fest, hvor selve julemanden var inviteret som gæst. Alle medbragte lækker mad og prægtige gaver, og gik i gang med at fylde deres sultne små maver. Silden og tarteletterne blev som det første serveret. Af selve denne mystiske julemand leveret. Alt imens snakken den lyste gik, gæsterne både tarteletter og sild i maven fik. Kameraerne de blitzede både i øst og i vest, for at minderne de forblev om dette brag af en fest. Inden længe kunne aftenens scoop opleves på det verdensomspændende Facebook. Snart kom der medister på fad. Den gode julemad. Den dejlige julemad. Men pludselig så stod pøllen i en stråle, der var så høj, at den hver de kunne se, det var dagen med noget møg. Medisterpølsen, den havde vist sig at være et flop, og gæsterne de måtte tæt ud af det beskidte. Julemanden, han vendte nu fluks tilbage med sit skæg på sin udstående hage. Hans gamle slidte gavesæk var fyldt med lakridskonfekt, og han ville nu for alvor med gæsterne til logik. Julefrokosten var faktisk først lige i øjet, da julemanden spontant begyndte at smide tøjet! You can leave your hat on. Ej, det er jeg ked af. Det var min, den der. Smilene, de fyldte ansigterne, så glade og flotte efter julemandens lille julegodte. Sammen begyndte forsamlingen at minke en dejlig lille juletjingle. Flaskerne de begyndte at klirre, og det gjorde, at folk lød sig smire lidt. Humøret det var højt, nærmest helt op til skyerne. Rami havde det lidt sløjt, som den eneste af fyrene.
Og vi bør af de tåber. Vi vil nu tømme flaskerne for de sidste dyrebare dråber. Men nej, hvad skete der der? Den ellers så varmle og klamme drik fik nu et helt nyt betræk. Sølvlige nuancer fyldte flasken. Hele snapseforetagen var gået i vasken. Og Kristine det pjok. Hun væltede øblåsen med din gedehop. Og ild! Men ild gik der i hele bordet, så hver mand mistede sans for selve ordet. Og afhøres grisens stunden gris. Det viste nu senere, det var vist bare noget fis. Mette og Kristine, de prøvede så flot at slukke ilden, der foran dem stod så hot. Ilden stod i alle regnbuens farver, for pigerne prøvede at slukke ilden med de labre larver. Historien, den fortæller ikke noget om, de fik slukket ilden. Men én ting er dog sikkert. De fik spist silden. Og efter det hørtes et brag så stort og flot, at ingen var i tvivl om, at festen, den var gået overvældende godt. Der vil Oscar 3X Kemi bare gerne lige sige glædelig jul til hver mand i al tænkelig forstand. Julen den har sjældent været hvid, og det vil vi gerne gå lidt ved. Så glædelig jul. Det var det ikke. Ja, det får mig sådan set tænke på en gammel engelsk kemibog. Der stod der, Chemistry is not magic, it's fun. Og det har de unge mennesker jo til fulde bevist. Og altså publikum, I slipper det jo ikke for en formaning. Og lad mig nu bare blive på engelsk. Don't ever do this at home. Det går jo kun godt her, fordi det er jo dygtige og professionelle kemikere, der nøje har afsnit de der mængder, der bruges, og kender ikke de risici, der er involveret. Det var 3X Kemi. Well done. Ja, du har også været alene til